og velkommen til. Vi skal i dag have fuldspartlet nogle betonvægge. Det er sådan set ligegyldigt, om det er betonvægge eller hvad det er for nogle vægge. Det kan også være gips. Men vi skal fuldspartle med vores rullespartel, altså PP rullespartel. Det er en måde at gøre arbejdet en smule nemmere på, når man skal fuldspartle. Fuldspartling er simpelthen at spartle hele væggen med sandspartel. Altså derefter så slipper man, og så kan man fortsætte den videre behandling, som man nu skal sætte filter op, tapet eller bare male direkte på. Til formålet i dag, der har vi en rulle, ganske almindelig 25 cm rulle på et skaft, og så igen et teleskopskaft, som kan trækkes ud af så har vi en bred spartel. Den her er 45 cm. Og så har jeg en lille hjælpespartel, den er så på 25 cm. Man kan også vælge en på 15 eller 20 cm. Det er sådan til mindre hjørner eller rundt om stikkontakter. Så har vi vores rullespartel, som får at sige 12 liter spand. Og de er simpelthen klar til brug. Man tager bare låget af, og så dypper man rullen ned i. Når man starter, så er det vigtigt, at hvis man bruger en helt ny rulle, så er det en god idé lige at vaske den først, eller rulle noget tape rundt om, og så trække tapen af igen, så man får at få fnug af. Når en rulle den er helt ny, så kan der godt sidde lidt løse hår i fra fabrikken. Den her, den er klar til brug. Så det man gør, man dypper bare rullen i. Det tager lige lidt tid første gang, fordi rullen skal lige blive våd og spartel. Så er rullen fyldt med spartel, og så tager man simpelthen bare her. Nu er jeg nået hertil, jeg har 20 startet lidt. Jeg er nået hertil, så tager jeg simpelthen kanten til, hvor jeg er nået, og ruller stille og roligt på. Dypper igen. Når rullen er blevet ordentligt våd, så går det lidt hurtigere. Det er godt at have et underlag her, eller noget filtafdækning. Man kan også bruge noget almindelig gulvafdækningspap. Det sprætter lidt, og man kan ikke undgå det drypper en lille smule. Fordeler over hele væggen her, eller over hele det spartlede område. Når man når til sådan et hjørne som det her, så er det vigtigt at have rigeligt med spartel på, og så kan man blot køre helt ind i hjørnet, så længe den anden væg også skal spartles. Sådan der. Nu har jeg smurt et lag spartel på her, ned fra spanden. Rullespanden. Sådan der, som I kan se her. Så her er der glattet ud, og her er der bare rullet på. Så det vi skal til nu, det er simpelthen at
Sæt den brede spartel. Den her. Det man gør, starter i et hjørne her. Nu når der er spartlet her, så sørger vi for at trække ud over det der er spartlet. Altså sådan her. Lige sørg for at skubbe spartlen ordentligt ind i hjørnet. Og så trækker vi ud over den. Sådan der. Og så mangler der lige det øverste deroppe i hjørnet. Det trækker jeg ned ved stigen.